kan godt lide det med at komme ud og gå lidt i naturen og få lov til at komme ud og prøve det. Har du fået noget ud af det i dag? Ja, det der med grebet der, det ved jeg ikke. Sidste gang jeg spillede, der var det sådan lidt mere, hvad skal man sige, det var bare ud og spille, det var sådan lidt amatøragtigt. Sådan der har jeg sådan lært at lave det greb. Jeg synes, det har været rigtig godt. Det er rigtig sjovt. Så du synes, at golfens dag, det er et rigtig godt arrangement til at man kan gå ud og afprøve det? Ja, ellers så ville jeg aldrig have prøvet det, tror jeg ikke. Og I vil også lære det på FIF i dag? Jeg har bestemt skulderen ned og fra klokken 3 til klokken 9. Og ja, så det må vi jo prøve, om vi kan huske.